Hej, Hans Jørgen. Ja, jeg fik lige lov til at sige et par ord til dig. Jeg vil sige, at tak fordi vi samarbejder omkring det her med forbrugs- og erhvervsmesse. Jeg synes, det går rigtig, rigtig godt, og det er rigtig, rigtig spændende at samarbejde med dig. Du er altid der, når man ringer til dig. Også når man ringer klokken 6 om morgenen, og så tager du telefonen og siger, hej min ven. Altid med overskud og med et smil, og altid parat til at hjælpe. Det, der har været fedt at samarbejde om her i forbrugs- og erhvervsmæssigt, er, at du er altid parat med nye tiltag, nye idéer, og du finder altid løsninger til hvad der kunne være af udfordringer. Ja, vi glæder os til at samarbejde om det igen i 2014. Og give den en ekstra gas. Hans Jørgen, min ven, vi ses.